Det er altid spændende at møde på arbejde hver eneste dag. Vi aner ikke, hvad vi møder, vi aner ikke, hvad dyr vi ser, og hvad dyr vi kommer til at håndtere løbet af. Her på Roskilde Internat, der formidler vi 250 hunde, 800 katte, 600 af diverse, det vil sige alt 1650 dyr. Diverse, det er primært selvfølgelig kaniner, marsvin, fugle, høns, får, påfugle for den sags skyld også, alt muligt mærkeligt spændende dyr. Alt det der varetages af 20 ansatte, og de alle sammen uddannet VSP'er eller dyrepassere. Så har vi også plejefamilierne. Der har vi kontakt med ca. 275 plejefamilier. Det kan være katte, der er gravide. Det kan også være killinger. De er hos de plejefamilier til cirka er 12 uger gamle, hvor de kommer ind her og bliver via familie. Omkring hundene, der har vi kæmpe områder, store løbefolde, akillesibaner, en lille hundeskov, hvor de kan være. Alt i alt er hundeområdet, det dækker små 3 tønd land. Kattene, de er selvfølgelig indendørs for det meste. De har deres eget lille boks, de går i. Om dagen, der bliver de lukket ud, hvor der er stor social leg og sammenhold mellem alle kattene. Så alle dyrene trives godt her på internatet. Vores primære pligt, det er at socialisere dem, sørge for, at de har en god tid her, og så ikke mindst finde de rigtige kommende familier til dem.